Hej YouTube, det er Just Green her med en boss movie af Just Cone. Jeg vil selvfølgelig lige i starten vise jer den originale video af det klip han har faket. Så her trykker vi på play-knappen. Meget flot klip. Ja. Rigtig flot skudscene. I really must say. Ups. Ja. Kan man lige gå tilbage her. Og så hedder det fakede klip. Shark Film Entry. Det er så det fakede her. Det er Just Cone. Bøssen over alle bøtter. Ups. Nå, det så vi lige igen. Skal vi lige se på datorerne? Vi kan selvfølgelig lige pause den hurtigt. 2012, den anden i tredje, det er i dag. Går vi lige tilbage til til Jump the Shark. 1.9.2011, mærkeligt, ikke? Subscribe mig, det er Just Green. Der bliver link i description. Ja, og Venice, det er ekstra Vidovic 9. Fordi det var ham, der fandt ud af det. Nej, ikke fordi han fandt ud af det. Men tak fordi I så med, og subscribe. Og unsubscribe Just Cone, hvis I subscribe til ham.